I dag skal jeg putte makeup på min lister. Så det jeg starter med at gøre, det er, at jeg tager min cover stick, eller hvad man kalder det. Ja, til den her i. Det er min. Det er mig. Det er sådan her. Det gør jeg ikke, fordi jeg er sej. Så tager jeg det under hans øjne, åbner øjnene. Og hun har sådan en lille knop på sin kind lige her et eller andet sted. Den dækker jeg også lige, fordi den er sådan rød. Det er noget elixir, jeg har. Og så tager jeg lige og blender det ud under øjnene, fordi det er ikke sikkert, at jeg fik det ordentligt med. Du glemte at vise den. Du skal altså også sige, hvor man har købt den. Fra Elf i min Matas. Så tager jeg min puder. Den er købt i klinik. Så er den her, som jeg fik i min julekalender i dag. Og så tager jeg sådan noget. Den er grøn color farve. Du kan lige se et engelsk YouTube. Se. Color. Og så tager jeg den her. You're perfect. Så. Og så tager jeg. Den her, som jeg også har fået af min julekalender. Det er en highlighter. Og det er den løse. Nu kan det være spille nu. Hvor fanden er jeg? Hvad var min blush der? Så tager jeg min blush. Som man har fået af sin julekalender. Alle de fleste ting her er fra min julekalender. Bare lige så vidt. Så tager jeg. Jamen, jeg kan ikke have mascara på. Du får også lidt ligesom jeg gør. Så tager jeg min øjensky. Og det jeg prøver Den har også for sin julekalender. lysegrønne. Den første prøver den lysegrønne, men den prøver den mørkegrønne. Det der. Og den har også for sin julekalender, bare for at se det. Så lukker øjnene. Jeg tager bare over hele hendes øjenlåg. Hvis der ikke er åbner døren, så er det vores far, fordi vi har ikke sagt til at vi laver video. Måske nok. Så var den der. Kan du virkelig se sådan der? Ja. Okay. Jeg sagde, du var hævet. Hvis du kiggede på mig, ikke, så ville det blive pænt. Jeg er ikke færdig. Hvad så med snart? Jeg kan ikke finde ud af det her. Du er simpelthen så dårlig til at make-up. Ikke flot. Her, må jeg se.
Så kommer jeg altså spyt selv. Ja, nej, jeg gider ikke på dine hænder. Hvor går den her? Nej, au. Au, hvor ulækkert. Au. Åbn øjnene. Au. Så har vi en lille smule mascara på, fordi hendes øjenbryn, nej. Hvad er det hedder? Øjenvipper. Dufter væk. Ikke så mange, kun én. Det gør også dig. Har du blevet den lidt længe? Hvad med det der? Jeg vil ikke have mere på. Så tager vi hendes øjenbryn, fordi de skal blive lidt... Lad mig altså ikke det der på. Det skal også gå af. Det gør også mig rigtig ondt. Det vil også sige, skal vi gøre. Nej, går det jo pænt, det kunne. Det gør jeg sgu da. Nej, du gør. Og se, nu kommer lidt smule af. Det ser så pænt ud den her vej, men det er fordi det ser rigtig underligt ud i kameraet. Det ser jo grimt ud, det hele. Nej! Jeg vil ikke have det spidse ud. Vi gør bare lige færdigt, så kan du gå ud og vaske af, så vi mangler kun din læbestift. Min. Tager jeg den her læbestift, som også er fra mine udpænder. Tager jeg ud over hele hendes læber. Rigtig flot. Ej, vil du have fundet, hvad vi skal gøre senere? Vi skal lave sådan en, hvor vi skærer bananer, ikke? Og så skal vi se, hvem der kan have flest i munden. Så jeg prøver at lave en, hvor vi har bind for øjnene. Vi skal prøve bagefter, ikke? Senere, så skal vi prøve at lave en, hvor man har bind for øjnene, og så skal vi se, hvor flot man kan gøre det. Du siger helt klart ja. Fuck, du er lækker. Hun er nummer 1, jeg er nummer 2. Nej, omvendt. Jeg er nummer 1, hun er nummer 2. Det er smukkest. Ja. Den, du synes, der var smukkest, kommenter nede under. Vi ses i min næste video. Den, der lægger mest